Hallo, her er Jason Rammer, og velkommen til Min Verden. I dag er det lidt specielt, fordi der er det faktisk min søn Alexander, der skal spille, og han overtager styringen nu. Hej, jeg hedder Alexander. Jeg skal bygge noget strandhygge, og jeg er 7 år, og jeg glæder mig til at bygge på fars verden. Jeg vil bygge en parasol og et hus. Inde i huset, så skal der være sådan nogle senge og en bathroom table, og så en skattekiste med alle tingene i. Og så udenfor er der en parasol med stole nede under, man kan hygge. Jeg vil prøve at lave parasollen. Vil du hjælpe mig? Det kan du tro, jeg vil. Lad vent. Sådan der, Alexander, tror jeg. Nu skal jeg lige lave parasollen så langt op, jeg kan. Og så skal der nogle farver på. Og så begynder jeg at tage stolen ned og lave lidt af huset. Jeg vil bruge orange og grøn. Nu er jeg ved at lave den, som der giver skygge. Så man kan sidde ned under for sol. Og nede i solovergangen. Det er lidt svært, for jeg ikke er vant til at bygge på computeren. Men det er sjovt. Ja. Jeg skal lige lære menuen at kende. Jeg er på sommerferie over hos min far, og i morgen skal jeg i tur til Sommerland. Ja, yeah! Jeg glæder mig. Nu skal jeg lige fjerne det, jeg ser. Men nu kommer jeg lige i tanke om noget. Jeg skal have den der. Nå, jeg skal jo lige bygge den grønne lige, eller den hvide der. Sådan. Ja, så. Ja. Nu skal jeg lige lave lidt af paraplyen, der den er meget firkantet inde i hvert fald. Man kan godt hoppe derinde, men det bliver bare lidt svært, hvis det var i virkeligheden. Nu er vi også snart lave den helt færdig. Nu løber jeg snart tør for uld. Nu skal jeg bruge den orange uld. Nu skal jeg i gang med huset. Først skal jeg lige have nogle jeg ved ikke rigtigt. Ja, jeg har alle tingene. Så skal jeg i gang med at bygge det nu. Cirka. Jeg skal bygge ud af træ.
Nu skal jeg begynde at sætte sengen, fordi det vil blive nat. Jeg kan ikke sove nu. Nu kan jeg sove. Godmorgen. Nu skal jeg bygge huset færdig. Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg skal bruge. Nu skal jeg i gang med at bygge vinduer. Jeg mangler nogle. Jeg ved ikke rigtig, har jeg mere glas eller hvad? Eller har jeg ikke? Åh jo, det har jeg. Hvordan laver man det nu? Sådan. Sådan. Ja. Det er rigtigt. Sådan. Nu har jeg nok glas. Nu skal jeg lige tage det ud, og så kommer begynder jeg at bygge videre, og så skal jeg til at slutte af, når jeg bygger hele huset. Nu er jeg ved at bygge gulvet, og så skal jeg bygge mit hus. Færdigt. Jeg mangler også lige taget. Nu er mit hus færdig. Tak fordi vi gik med. Det siger jeg også. Og så håber jeg, at vi ses i næste afsnit af Min Verden. Tak for nu, og på gensyn. Hej hej.